Halløj, min ven. Er det træls at være en forvirret førstegear? Jeg er bare så træt af at være førstegear. Tvivl ikke, min ven. Køb Inge Karletdukken. Inge Karletdukken kan nemlig hjælpe dig i de mest mærkværdige situationer. Jamen, hvad nu, hvis jeg skal frugte min marans? Det skal du ikke være bange for, min ven. Se nu blot her. Den hjælper dig over vejen. Kig til højre, kig til venstre. Nu skal du gå over. Gå over nu. Fascinerende. Gimmelej er den også god til. Kuk. Jeg er over. Jeg er over. Nå, der er du. Inge Karletdukken bliver på en eller anden måde din allerbedste ven i gymnasietiden. Den er også god. Du skal huske at parkere din cykel over ved cykelskuret. Du må aldrig parkere den på Barfodsvej. Aldrig nogensinde. Aldrig din røvsnaps. Tak for det, Inge Karletdukken. Nu ved jeg, hvordan man skal parkere sin cykel på gymnasiet. Inge Karletdukken kan købes separat eller med ekstra farvebeklædning for kun 445,5 kroner. Sponsoreret af mig, Bedåret. Når den første køb kan den ikke byttes.